Hvad så, Frederik? Har du noget, du vil fortælle mig i dag? Det har jeg i hvert fald. Jeg vil fortælle ham sekant-tangent-metoden. Lad mig høre. Og vi vil starte med at vise formlen for en sekant. Det lyder godt. Og den består så af det her, der hedder f af x minus f mærke af x0, divideret med x minus x0. Okay. Og så siger vi så, at x går mod x0. Altså sekantens hældning nærmer sig mere og mere af tangentens hældning. Det vil sige, at tangentens hældning er defineret som grænseværdien for sekantens hældning, når x går mod x0. Okay. Er du sikker i det? Yes. Okay. Og så har vi så f mærke af x0 er lige med sekantens hældning. Altså det vil sige, at tangentens hældning er lige med sekantens hældning, når x går mod x0. Altså den nærmer sig mere og mere. Okay. Jamen, kan du så illustrere det? Ja, det kan jeg da. Det lyder godt. Hør du forkert. Her har vi så billedet af, hvor vi kan se en funktion. Og så har vi så tangenten og sekanten. Og så jo længere man rykker x0 mod, eller x mod x0, jo tættere kommer sekanten på tangenten. Okay. Jamen, kan du så bevise en regneregel ved 60-reglen? Det kan du tro, jeg kan. Det lyder godt. Vi skal lige ramme den rigtigt. Og vi vil så tage reglen, der hedder k gange f. Så vi ser her. Hvordan fanden lavede man de der... 2 sekunder. Vi har så fundet ud af, at man peger med musen. Og så har vi her k gange f mærke af x er lige med k gange f mærke af x. Altså parentese her. Og det vil vi så bevise. Okay. Og som vi kan se her, så starter vi med at tage selve formlen, som vi havde før. Den har vi her, og den sætter vi så ind i vores sekantmodel. Og da vi kan se, hvordan de passer sammen, så skal vi så have konstanten ind og gange med f af x og gange med f af x0. Så den kommer til at se sådan her ud. Okay. Det ser godt. Og så får vi så en god idé, som er punkt nummer 2 i vores 3-trinsregel. Lad mig høre. Da k er konstant, kan vi samle det, da den gange er op med 2, så vi kan sætte den uden for parentesen. Wow. Og så får vi så det her. Og så via differenskvotienten bruges brøkreglen, som hedder k gange a divideret med b, det er lige med k. Som vi ses her. Du forstår, hvad jeg mener, Ina. Vi sætter den simpelthen uden for brøken, k. Og så kan vi få den her, som hedder k. Så k gange differenskvotienten, som vi har her. Jamen, hvad vil det så sige? Nu skal du se. Det vil sige, når x går mod x0, så vil k gange differenskvotienten gå mod k gange f mærke af x. Okay. Det vil altså sige, når x går mod x0, går k gange sekanthældningen mod k gange tangenthældningen. Sekanthældningen går mod tangenthældningen. Nå, har du så et tænkt på selv? Vi havde lige et teknisk problem. Nå, Frederik, hvad vil det så sige? Kan du give et eksempel? Det er faktisk sjovt, du spørger. Det kan jeg. Vi har så en funktion, som hedder f af x er lige med f 5x i anden. Og så når vi differentierer det, så får vi så f mærke af x, og det er så 10x, fordi man ganger med konstanten. Og det er så sådan, man bruger regnereglen. Det lyder super godt, Frederik. Har du lært noget i dag, Emil? Det har jeg. Det er jeg glad for. Så siger vi tak. Hej, hej.